Delikatessen Østerbro er Aalborgs ældste slagter. En moderne forretning, der bygger på gode gamle traditioner. Vi går aldrig på kompromis med kvaliteten og vælger leverandører med omhu. Vores varer er altid friske og hjemmelavede fra bunden, og kødet kommer fra dyr, der er blevet behandlet ordentligt. I delikatessen kan du opleve smørrebrød lavet fra bunden efter gode danske traditioner med hjemmelavet pålæg og salater. Stil din sult med vores veltilberedte grillmad. Alle vores burgere er med hjemmelavet bøf. Vores engagerede medarbejdere er veluddannede inden for deres specialeområder og arbejder på altid at holde det højeste kvalitetsniveau. Delikatessen. Godt traditionelt slagterhåndværk.